I denne video lærer du, hvordan du ændrer logo og farver på din HandyWeb hjemmeside. Du kan finde alle menupunkter her i højre side. I denne video fokuserer vi på brand og identitet-punktet. Klik på den. Inde under brand og identitet kan vi rette virksomhedsoplysninger, ændre fonttype, farver og uploade logo. Vælg hvilket logo du vil have i toppen af din hjemmeside, og hvilket logo der skal fremgå i f.eks. Google og browserens fane-ikon. Da vores logo indeholder navn også, kan vi deaktivere denne, så navnet på hjemmesiden ikke også fremgår med tekst. Du kan altid rette disse indstillinger, når det passer dig. I næste video ser du, hvordan vi tilpasser forsiden.